og velkommen til. Mit navn er Jonas, jeg er 20 år gammel. Det er faktisk mig, som er kommet op med ideen med Danish Clouds. Danish Clouds, det vil for det meste komme til at gå ud på, at vi vil lave noget review, vi vil lave noget tutorial, vi vil lave noget forskellige ting, hvad der egentlig omhandler dampen, eller omhandler dampverden nu her i det vi kalder 2016 og 2017 og whatever, ellers der finder derud af. Så det er sådan derfor, at vi har valgt at starte den her kanal her. Også mere fordi vi er trætte af at sidde og kigge på de her kedelige videoer fra andre YouTubere. Altså for det meste, vores kanal kommer til at selvfølgelig være på dansk, så vi kan have alle danskerne med på det. Men vi er simpelthen så trætte af at sidde og skulle kigge på de her kedelige videoer på dansk, hvor folk enten ikke kan finde ud af at udtale tingene rigtigt, eller sige ting forkerte ting. Det er sådan en som mig, der bliver meget irriteret af det. Jeg ved også, at Dine gør det rimelig meget, faktisk lidt. Ja. Men altså, det er derfor, vi har valgt at starte den. Ja, jeg hedder Dine, jeg er så 18 år, og da Jonas han så fortalte mig om den her idé med at lave, Jonas han fortalte mig så om den her kanal han vil starte omkring at hjælpe andre derude og forklare alt det her, og unboxing også. Jeg tænker, det er faktisk en fed idé, så det gik jeg selvfølgelig med på. Altså jeg personligt selv, der har jeg dampet siden jeg var 15 år gammel. Dog har jeg været stoppet en kort periode, og så over tilbage på de der cancerpinde der. Jeg skal ikke lige tage min hund. Det er så min hund, beklager meget, men han skal også have lov til at være lige der leger han med hans kalveklo, men siden om det, I skal nok se ham, han er så. Ja, det er egentlig de mest grundlæggende ting på, hvorfor vi har valgt at starte den her kanal her. Så vi håber selvfølgelig, at vi klikker på, altså for det første, så kan vi bare klikke på abonner-knappen, og så hvis der sidder sådan en lille klokke ved siden af, klik på den, så får I faktisk en notifikation på, lige så snart, at vi har lagt en ny video op. På mulig basis, der vil vi lægge omkring i hvert fald en video op. Det kan så være alt fra et review, det kan være alt fra på, hvordan man bygger en limitless RDTA. Nu drøber rimelig meget, har haft rimelig meget fuck mit bord op, kan jeg se. Det er nok det mest kendte, vi vil lave. Men i hvert fald, vi vil egentlig bare byde jer hjertens velkommen her til vores kanal, og ja, egentlig til en rigtig slags god humor. Hvor fanden peger på mig? Ved du hvad, jeg lægger den op her? Jeg har dampet et år, godt og vel. Så... Og grunden til, at jeg også godt vil have Dine med, det er, fordi han har en stor viden omkring, altså for det meste, det er jo så RBA, RDT, RDA og så videre, hvad det egentlig sidder i de forskellige ting. Lige nu der sidder vi begge to med at bare Kleito 120. Super lækker tank. Han sidder sådan med, hvad er det for mod, det hedder? Det er en 3.8 DNA 200. Ja, og mit det er sådan, excuse. Jeg har andre, det er bare lige hvad der kommer frem på nu her. Men i hvert fald, jeg synes egentlig bare, at vi vil smide jer en sky, og så vil vi runde af, og så ses vi bare i den næste video herfra.